Det er sådan lidt sent at komme ned til Kaløb på sådan et tidspunkt her. Og det ved jeg godt. Klokken er 7. Men jeg skal være inde i Aarhus klokken 9. Så det er lidt ærgerligt, at jeg ikke lige er kommet stående for. Men det er fordi, jeg har fået nogle klistermærker. Der er noget, der hedder Spinning Stickers. Det er en virksomhed med nogle drenge i Sverige, som laver klistermærker til fælge for motorcykler. Og de begynder også at udvide med det, der hedder Graphics Kits. Hvor du får det helt klistermærkesæt, og så til de rigtige overflader på din motorcykel kan du sætte klistermærke på. Og så kan man lave et motiv, som er spredt ud over klistermærkerne. Så hvis du fx skriver t-sekonen, så sætter klistermærkerne på, så kan du sådan se det fordelt ud over klistermærkerne. Du kan også være med at bruge t-sekonen, hvis ikke du synes, det er fedt at have til at stå på din motorcykel. Det er helt frit. Eller så kan man bare købe noget, hvor der står modelnummer og modelnavn og sådan nogle ting. Og det jeg så har valgt, det er at tage den, der hedder Your Name Standard. Rem Decal Standard. Hvor der så er tre sektioner på yderkanten. Og så er der to sektioner inde i fælgen. Og den ene del, det er mit navn, JPay. Og den anden del, det er en stor grøn linje inde i fælgen, ikke ude på kanten. Og det glæder jeg mig til at få sat på. Jeg prøver lige at få nogle af de der bikers. Nej, de skal dreje. Satan. Det er fordi alle de fede biler og motorcykler, de er kørt fra Kalø nu. Så de drejer fra og kører imod mig, og hvad har vi? Det er alt for sent at ankomme klokken 7 på Kalø, så ved vi det. Der var en bike mere. Når jeg kommer ned, så er der tomt. Jeg tror, den sidste kører fra parkeringspladsen. Det er sjovt, fordi jeg mødte en familie i går på parkeringspladsen i nærheden af, hvor jeg bor. Og far og mor har købt en motorcykel, hvor moren sidder bagpå. Og så har deres søn, han har haft motorcykel i 7-8 uger. Og har lige opgraderet sin GSX-S 7,5. Og hans lillesøster har så også købt motorcykel. Og lillesøsterens kæreste havde også motorcykel. Og de har så fundet mig på Instagram, nogle af dem i hvert fald. Og de skulle vist nok alle sammen til Kala. Hey, hvor jeg hilser. Og Corvette og alvorne. Og der er meget lys på sådan en fætter der. Og det var bare LED for jer. Hold da op. Ej, der er også andre, der kommer nu. Det er fordi, der er en sindssyg solnedgang. Ude ved alle de arealer, hvor der er vandudsigt. Og endnu flere motorcykler. Der er ikke en sjæl tilbage, når jeg kommer derude. I feel like I am repeating myself. Hvor kæft, mand. Det er sygt. Alle har bare forladt pladsen. Åh, for helvede jo. Er du åndssvag. Der er jo en milliard mennesker. Så er der ikke alle, der er skadet. Der er sådan, der kommer for at få solen i gang og sådan noget. Jeg sagde, at jeg har været rundt og filme lidt og sådan. Der var sindssygt mange mennesker. Men det er også på grund af vejret. Og prøv at se den solnedgang, man kan se derude.
til en helt godt besøg alligevel. Men jeg kan stadigvæk nå det her Scania i Aarhus. Det er dejligt. Ej, der er så mange flotte maskiner. Nå, men det er det, I kan forvente, når I tager ud til Kalø. Normalt så kommer folk ved en firetiden, men er vejret så godt her, og det er pludselig godt, og dukker folk altså op i hovedbetallet. Så har du lige et crew at køre med, Bunde. Nå, hvor må vi få med en anden gang. Nej! Forresten, gå ind på jepet.dk, og så køb jeg et krus og hælde noget cola op i, eller kakao, eller kan noget andet. Og så hygger vi os bare med at se den næste video, der kommer om ikke længe. Kan I have det godt? Mit navn er Chipay, og jeg håber, I kan lide, hvad I ser. Jeg ved godt, jeg ikke er skide god til at få lavet videoer, der er så anderledes for tiden. Men det er nok snart tid til at lave noget andet end bare køre videoer. Jeg er sgu ikke i stand til at lave. Ligesom for eksempel, hvis I følger Gex. Han skal til at lave et nyt projekt med en SVR. Han har fået doneret 45.000 på hans Twitch stream. Fuck, det er fedt. Kraftet med godt arbejde. Stor ros til Gex's følgere og Gex's fodarbejde. Nå, kan I have det godt, til vi ses i en anden video. Husk at følge mig på Instagram og Facebook. Derover går I glip af en masse informationer og stories på Instagram og skrevne opslag om alt muligt spændende nyt på Facebook. Vi ses.